Welcome to Österreich. Boom. Vi tager lige view rundt. Vi tager lige view rundt. Beautiful, isn't it? Pep hands. Check it out, Joe. Ej, hun er hurtigere end dig. Ej, prøv lige igen. 3, 2, 1, nu. Gå, kun gå. Sving op, den er lige. Spring nu lige over. Hallo, Mutti. Så har vi gået, hvor langt har vi gået fra? 8 kilometer. Vi har gået 8 kilometer. 5 kilometer. Se lige op på Rassenfald. og herover. Wow, hvorfor? Rigtig fine omgivelser. Smuk udsigt. Men nu skal vi måske lige have en lille ølhandel, så tror jeg, vi skal tilbage. Ja. Flot. Åh nej. For helvede. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. Altså der, Jeppe. Og Kas. Nej, det er ikke mig, der skal filmes jo. Ja, det er Captain Warner. Ja. GoPro, stop recording. What's up, gang? Now we at the waterfall. Hvad det hedder, far? Og der er kun 11% strøm. Ja, det er det. En klip, man. Ja, det er det godt. Jeg glemte godt, at jeg var Ja, det er sejt. Okay. Så nu skal vi over og se vandfaldet lige herovre. Wow! Flot. Altså nu. Hey guys. Nu kører den. Kan jeg fortælle? Hey guys. We're out here on our walk for Huss Reflection. This is the Huss Reflection walk. We just woke up with the Huss. Today we're getting blackout drunk. Vil du også lave en Huss Reflection walk? Hvad er det? Skal du reflektere over din Huss? Min... Sig noget sjovt, Silja. Jeg ved så. Vil du sige noget til den? Nej. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. What's up, guys? Today we're running up the mountain. Det var hårdt. Slap by, nummy. Film den. Hvor er du? Prøv igen. Jeg synes, du vil sige det. Jeg ser den kommer. Ja. Du skal også sige det. Sig det nu. Jeg var godt nok på køl en. Fuck, den er flot. Man kan sgu nok ikke se den her på. Jeg tror heller ikke, den er på lille. Jeg har en svedig gris. Kan man zoom? Det ved jeg sgu ikke. Du kan ikke zoome. The sun was shining lige for lidt siden, og nu er det bare sådan noget torden og lyn. Lige noget, Kasser. Regn der. Det var ikke helt vildt. Jo, der kan lukke den her. Der er vand i hele. Ej, hvor flot. Er det godt her? Ja, det er flot. Det er mega flot. Jeg er glad for, at vi kommer herop. Ja. Det var også flot. Vi er ikke ind og se det. Nej. Det er vi ikke. Det er bare et hus. Skal du lave en bærgedoktor-story? Så skal du bruge temaet på bærgedoktor. Er det hus, du har brugt så mange timer på, Anja? Ja, det er det. Det er vanvittigt. Men det er godt nok, det er ikke helt ligesom filmen. Sådan er det jo. Ja. Åben kødsår, far. Har du set det? Au. Men de har måneder, de rømmer med sådan meget fart på. Jeg skræmmer mig, da jeg skal ud på paddleboarden.
Det var chips. Det var overværdigt, den der. Og den kom på film. Det er bare, hvor du brækker dig. Hold op, jo. Er der ikke flere tilbage nu? GoPro, stop recording. Må jeg få nogen? GoPro, stop recording. Du skal i, Silje. Find der en af... Hej! Okay, tag en tur på den nu. Bare tag en tur, Kasper. De andre tager de to andre, så kan vi svømme, Peps. Nej. Er det godt? Jeg får en class. Let's go! Hey! Se lige bjergeren. Så filmer vi lige Kasper, når han står. Jeg skal lige have. Kom med, far. Ja, det er godt. Se bjergeren i baggrunden. Hold nu. Herovre, og så knæene op. Sådan, far. Så, Kæm. Og så. Jeg holder den nu. Jeg prøver at holde fast i det. Og så op med knæene. Ja, jeg holder nu. Oj. Let's go, ikke? Op med dig, Kevin. Ja tak, ja tak. Hey, get in, lad. Let's go. Så kører du, kør. Sejl, badel. Olli. Hallo? Det er lækkert. Nu fik du nok ikke mig ned nu, og vi har de andre. Kæft, hvor flot. I feel you pulling away like the tide of dawn. Strange how life don't always go you planned it. Jeg tror ikke, du kan. You were the last one. It was the last song. Det ser fucking godt ud. Det er hak. Everybody went home. I was watching you go, and you were holding on to him. My heart broke when he pulled you close, and I knew then that you were the last. Nu er vi med i Dr. Gruberhans film, hvad det hedder. Dr. Dr. Hans. Mor, hun har ikke outfit på. Ja, det kan godt se. Kan du lige guide os? Hvad vi ser her? Jeg synes, det er trist, det der. Hvorfor? Fortæl nu, mor. Hvor er du turguide? Sig noget. Fortæl nu noget. Nej. Ligger. Er den der med i showet, mor? Kirken er med, og så er den der med, og så det her. Prøv løb, mor, prøv løb! Og han går glip af alle de fucking spændende ting her med apotek og Wilderkaiser Gasthof og... Når nu I ser serien, så ved I jo... Mor, vi ser ikke serien. What's going on? Ding, ding. Så far dans. Oh shit. Ja, det kom med på video. Det var sjovt. Og det skal ikke hjemme. Så er det skidt for andre folk, så jeg bare griner af mine gamle far, der var ved at vælte. Ja. Hold da kæft. Boom.
vej op. Hvad så, Kasser? Hvad laver du? Jeg fandt et smukt sted tis. Tænk det nok. Seriøst? Ja. Du skal ikke røde mig, så. Nej, kunne ikke sidst, der var alle de mennesker. Må man da ikke. Der var et flot sted derinde, hvor man godt lige kunne komme ind. Der så dig. Ej, jeg var helt sneaky. Lockhands. Hvordan er turen der? Er det fint? Prøv at se lige her. Hold da kæft, mand. Den bliver våd i skallen. Er det fedt, Henriette? Go for stop recording. Take your first professional break and fill your water bottle with cool spring water from the Kaiser. Continue along the steep incline of the forest road until you reach the Schleier waterfall. Jabba, jabba. Ja, das ist sehr gut. To the crazy part. Er det mere roller? Du vil vinde. Right now on my Huss reflection walk. What? Det der bjørn, det der Bigfoot. De har altid sådan en selfie stick. Fuck, jeg var. Ja, det er sjovt. Nej, du skal ikke slå. Bare lige mouse. Så må jeg lige give dig sådan en... Au, au! Så må jeg give dig en arm. Ej, nu så! For helvede, Jeppe. Her lå man nok. Det var flot, mand. Lugter af gnu i Peps. Det er lige taget et billede på din hins. Er det fint, Silje? Det er at lave droneshot af dig. Og hornen. Nu kommer den. Der er flot herudover, mand. I'm loving angels. Your protection, Wherever it may take me. I know it won't break me. I'm loving angels. Ved toppen fra. Ja. Vil du have en hånd eller noget? Ja. Er du sikker? Det er bare der, hver gang jeg giver bare sådan en javl. Nu til kameraet, er det sjovt? Nej, det er fandme hårdt. Men se lige en udsigt. Se far, det er en smuk udsigt. Ikke også, Oller? Du har fundet til os. Jamen, jeg overgår ikke at filme mit kamera, men tager I ikke et, så kan Jo, jeg prøv at føle se. det jeres. Prøv at se, hvordan det får sig op. Silje.